Eu mesmo agora. 4, 3, 2, 1. Prøv at se Kevin med 1000 sanity, det bliver så godt det her. Eller 100. Jeg vil gerne have 1000. Det ville være dejligt. Det kunne fandme være godt. Jeg kunne stå helt lortet. Er der nogen, der har cheat codes? Ind til bossen. Nej. Jeg vil skubbe de to deres borgerne. Det vil lige en lille smule søge, hvordan er til venstre. Hvor er der spektrums? Ja, hold øje med jeres fødder, altid. Bag brænder og vest om, når det er. Kom til væk. Ja.
sig, hvis du dør nu. Får stack med nipplen. Push, en eller anden push. Der kommer der fort her, hvis der vi doker, og så bliver der brugt din neck, og så løber vi ud med vores lort bagefter. Husk at I skal lægge jeres lort bagefter og få sit trill op. Skal vi få sit trill op? Ind og stack, ind og stack. Det er langt væk. Vi skal ud. Vi løber nu. Ja, for sent de der næste. Den første var fin, nummer 2 var alt for sent. Ja. Vi lægger os, hop ud. Men det er det, som